Hej med dig, mit navn det er Niklas Bohohonej, og det virker stadig ikke. Hej med dig, mit navn det er Niklas Bohonej, og glædelig jul. Så blev det endelig december, var. Så er vi alle sammen glade, og der er julekalender i fjerneren, og der er julekalender med låger, man kan åbne, og vi er bare så glade alle sammen, ikke sandt? Altså julen, det er bare fedt. Og ligesom sidste gang, så skal vi have tændt næste lys i vores lille fine juledekoration med en ny ramse. Så den har jeg kreeret til jer. Når to små flammer brænder, vi hører bonis ord. Ha' en funny haha dag til lille og til stor. Beautiful. Og det er ikke det eneste lys, vi har tændt i dag. Jeg har nemlig også fået anskaffet mig et super nice kalenderlys, hvor jeg snydt lidt på forhånd og allerede brændt 1, 2 og 3 ned. Så I fik simpelthen ikke lov til at starte det med mig. Oh my god, Niklas, how can you do it to us? I don't know. I'm a bad boy, you know. Men nu når vi alligevel snakker om folk, som snyder på forhånd, synes jeg da, at jeg skal fortælle lidt om, hvad det er, at dagens juleafsnit skal handle om. I dag skal vi snakke om mad. Så jeg har teamet op med en bekendt ved navn Jakob, som det er, der skal vise jer, hvordan I laver en super lækker. Det han synes er super lækker juleret. Så skal vi ikke bare hoppe over til ham? Det synes jeg da. Det skal jeg så ikke gøre igen. Og hvad, så så man lige mig. Tusind tak fordi I kigger med. Så siger man vist nok lige velbekomme til Jakobs julekøkken. I dag der skal jeg vise jer derude, hvordan der man laver en super lækker juleret a la Jacob. Det skal lige ses, inden vi går i gang. Hvis nu mine øjne lige smutter sådan midt i det hele, så er det altså ikke rigtig noget at gøre ved det, fordi at det sker bare lige en gang imellem. Så er det bare lige at gøre sådan her. Jesus, så er lige på plads igen, hva? Og så, altså det er virkelig sådan nogle gange, når jeg går ud på gaden og sådan noget, så er sådan. Jeg kan ikke se noget. Så lige pludselig der bare lige et bold i baghul. Og hey, så sæt lige på plads igen. Sig mig, er vi klar? Det tror jeg nok, vi er. Ding dong, ding dong. Overstok og stændig går. Trololololo. Så skal vi ikke bare se, jeg kommer i gang hos jer. Og det tror jeg nok, vi skal huske. Det vi skal bruge allerførst, det er en lækker steg. Og når jeg snakker steg, er det selvfølgelig ikke mig, jeg snakker om. Selvom man godt kunne tro det. Der blev I nok snydt. Det er en flæskesteg. Så den synes jeg da lige, at jeg går ud og henter. Ja, der er desværre sket det, at jeg ikke lige kunne finde den fantastiske flæskesteg, jeg altså har købt. Men så er det godt, at vi har en medister. Ja, jeg siger medister, ikke medister. For det hedder en medister. Oh, it's hard to be a pølsemand. En lille pølse kommer skærende. Så skal vi ikke bare få smækket den på panden? Det tror jeg nok, vi skal. Nu vil jeg gerne. Hvor er det irriterende, mand. Nu vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver en super lækker crumble rumble in the jungle. Det du skal bruge, det er nogle pebernødder og nogle brunkager. Og det du skal gøre, det er, at du bare smider hele lortet ned i posen her. Og så skal det bare knuses. Væk med det. 20 minutes later. 6 hours later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Sådan der, så har du noget super fedt crumble rumble in the jungle, som du kan tage ovenpå vores lækre juleret til sidst. Jeg tog også lige nogle jødekager ned i, som jeg selv har bagt forresten, over i ovnen, og ja, det var bare dejligt. Så er vores medister altså færdigstegt, og den er blevet rigtig, rigtig dejligt. Det er lidt ærgerligt, den lige knækkede der, men det går nok. Herover der har vi noget rigtig lækkert julevand, og herover der har vi noget rigtig, rigtig, rigtig lækkert flormelis. Eller juleflormelis, eller sne, lad os kalde det sne. Og det vi så gør, det er, at vi tager vores pølse, og så dypper vi den lige en gang herover. Begge sider. Sådan der. Og så kan vi vendes i flormelisen. Og så skal den bare heroppe i. Og det jeg så altid bare gør, det er, at jeg lige hælder lidt af det røde vand til. Sådan der, og så er det bare super nice. Altså nu skal vi lige tage være lidt seriøse her. Det jeg gør nu er meget vigtigt, at I ikke. Det jeg gør nu, det er meget vigtigt, at I ikke gør det derhjemme, fordi at så kan I altså virkelig komme til skade. Det er ikke den her, man kan komme til skade med, det er den her. Vi skal nemlig til at udhule den her. Vi skal nemlig bruge al den chokolade, som der er i midten, til at tage ned på vores fine, fine juleret. Så det man starter med at gøre, det er, at man gør sådan her. Men så bare få åbnet alle lågene sådan her, og så bare få pillet chokoladen ud. Jakob, hvorfor skal man bruge sådan en kniv? Din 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 din
Og når du så har fået alle chokoladerne ud, så er vi klar til næste trin. Woo! Det vi skal lave nu, det er selve sovsen til vores lille ret. Så det vi starter med, det er noget rigtig lækkert rødkålsaft. Som det er, at man skal ikke bruge så meget. Det skal bare lige være sådan en dessert. Mm. Sådan der. Og så skal vi bruge noget madkulør. Og når man bruger... for jeg er træt af det her. Når man bruger madkulør, så er det meget vigtigt, at man åbner den, inden man bruger det. Og så bare giver den noget farve. Det næste, vi skal bruge, det er mælk. For ligesom at give den sådan creamy. Det er ligesom sådan at være TD-kok-agtig. Nu skal vi så bruge det vigtigste af det hele, nemlig julebryggen. Sådan der. Nu skal vi over til det spændende, nemlig anretningen. Sådan, så er vi nået til det allervigtigste i hele processen. Wobbadabadingong! Er I klar eller hvad? Jeg kunne ikke høre jer. Er I klar? Ej, okay. Det vi starter med, det er at tage de her rigtig fine mandler. For uden mandler... ja, rundt om. Og der er selvfølgelig ikke nogen god ret uden en god rebchili. Så det skal vi da også lige have i. God gammeldags mayonnaise. Og når man lægger mayonnaisen, skal den bare godt ud over hele pølsen. Og selvom jeg ikke er meget for det, så skal vi også have en dadel i. Og den tænker jeg, at vi bare lægger derover. Nu er vi nået til et rigtig vigtigt punkt, nemlig deres chokolados. Sådan der. Og nu tænker du nok, men der er jo stadig chokolade tilbage. Hvad gør vi? Vi spiser det. Rigtig godt. Vi skal nemlig have kanel på. For at mandarinerne, de sådan ikke eksploderer i ovnen. Det er man godt snart. Sådan der. Så ser det rigtig godt ud. Og så åbner vi. Og så får man samtidig også lavet en rigtig fin blomst. Det er simpelthen, altså det er win-win situation. I vil crumble rumble in the jungle. Og det skal man simpelthen bare tage ud over sådan her. Og nu tænker jeg nok, det er sådan lidt mærkeligt, at der kommer græn i. Men det er jo en julerest, så selvfølgelig skal der græn i. Og nu skal vi simpelthen bare lige dekorere det sidste på. Så jeg tager noget af det her rigtig fine iskrymmel, som jeg kalder det. Fordi det er jo koldt i, det er jo koldt i december, og det ved vi alle sammen godt. Så selvfølgelig skal der sådan noget på. Selvfølgelig også lige lidt mere sne på, for altså... det er jo jul. Nu er den rigtig flot, så nu skal den bare i ovnen. Så skal vi komme over til den. Det synes jeg da. Altså man kunne godt spise det nu. Og kan man godt det? Ja, det kan man faktisk godt. Kan man godt det? Ja, man, det kan man faktisk godt. Kan man godt det? Ja, det kan man faktisk godt. Kan man godt det? Oh, yes, man godt det. Ja, det kan man godt. Åh, der er sgu da varmt herinde. Men nu tror jeg også, jeg vil fjerne her snemand fra ovnen, inden han smelter. I'm so funny. Men mens vi står og venter på, at det bliver klar maden her, så synes jeg, vi skal hoppe over til Niklas Bonai. For jeg har nemlig givet ham en rigtig juleudfordring. Undskyld, hvad? Forresten ved han ikke noget om det, så det bliver sådan totalt spændende. Niklas, det ligger under bordet. Risalamang. Seriøst? Udfordringen er, at du skal spise så meget af det, du overhovedet kan. Altså bare klippe et hul, og så bare... er du klar på det, eller hvad, Niklas? Det håber jeg, for det skal du. Jeg tror vist også, at maden har været lang tid nok i ovnen nu. Så tror jeg sgu, vi er nået til det sted i processen, hvor vi ligesom er parados. Så skal vi ikke bare få det ude og spise det. det dufter dejligt, det gør. Det ser godt nok lækkert ud. Nå, så er det sgu klar, Niklas. Kom nu ind og smager det med mig. Ej tak, Jacob. Jeg har det sgu lige så godt. Ej, kom nu. Du kan da godt lige smage en lille bid. Ja, eller jeg kunne bungee jump ud fra julemandskagen med kødkrog i ryggen og skævt violinspil for ørerne. Jeg tror, jeg vælger nummer 2, faktisk. Men der er jo tradition for at spise det, hvor man er 2 og 2. Ja, men altså, så må du sgu finde en anden. Altså, okay, jeg har en til dig. Lukas! Smut lige ind til Jacob. Nej. Jo. Han har lavet noget super lækker mad, som du skal smage. Nå. Hej hej. Tudelu, Lukas. Undskyld. Og så er vi klar til at spise. Hej Lukas. Hej. Det er det dig, der skal smage på det samme med mig? Prøv at se, hvad jeg har lavet. Ej, du har ikke lavet din juleret igen. Fjern. Jo. Ligesom den, jeg lavede sidste år. Kan du ikke lide den? Ej. Det er godt, Lukas. Er du klar til at få smag på det? Nej. Vil du tage for? Nej.
Nej. Okay. Hvor vil du have hende? Helst ikke nogen steder. Det er nok ikke lige muligt. Wow! Jeg har forresten stadigvæk det der problem med, at nogle gange kører mine øjne sådan her. Det skal du sgu da ikke grine af, mand. Jeg er sådan nærmest. Godt. Ej, hvor pinligt, det smager godt. Det smager godt. Ej, ja, okay, nu begynder det at smage lidt. Nu kan man smage. Nu er man sådan lidt smagende flormæssigt. Det var det, vi havde i dag til jer. Her i Jakobs fantastiske jule YouTube køkken. Og hvis I gerne vil lave den her derhjemme selv, så se videoen igen. Og ellers så synes jeg bare, vi skal hoppe over til Niklas. Det var også lige det, jeg havde til jer i dag. Jeg skal selvfølgelig nok tjekke, om Jakob han er okay. Tusind tak, fordi I kiggede med. I kan skrive ned i kommentarfeltet, hvad jeres yndlingsjuleret er. Fordi det vil jeg synes var mega interessant at vide. Og så glæder jeg mig til, at vi ses igen om en god uges tid. Og indtil da må I vel bare have en funny ho-ho dag.